næste år og skal flytte, eller er lige flyttet til Vallensbæk. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber et sommerhus. Når man køber et sommerhus, skal man være opmærksom på i bund og grund de samme ting, som hvis man køber et parcelhus eller en villa. Det vil sige, hvad er det for nogle fejl og mangler, der i givet fald er ved huset? Hvad vil det koste at renovere og istandsætte? Men ved sommerhuse er der også de særlige regler, at man må ikke bo i dem hele året rundt. I sommerperioden må man bo der hele tiden, men i vinterperioden er der begrænsninger på, hvor mange uger man må opholde sig i sommerhuset. Mange vælger at udleje deres sommerhus enten helt eller delvist. Nogle gange køber man et hus, hvor der allerede er en udlejningsaftale på, så derfor skal man også være opmærksom på, hvad muligheder man har i forhold til udlejning af sommerhuset, hvis det er det, man ønsker at gøre. Derudover er det godt at have styr på sådan noget som tinglysning, skøde, samarbejdskontrakt osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.